Så, Milla, så skal du kigge ind i det kamera der, når vi synger. Kan du se? Og så vil Milla lige synge nogle sange for jer. Men vi gør det inde i tegneserien. Prøv at se. Så viser vi lige tegneserien. I den her tegneserie, der vil Milla synge nogle sange. Er du parat til at hoppe ind i tegneserien? Ja. Så skal du sige til kameraet, at nu hopper vi ind i tegnefilmen. Nu hopper vi ind i tegneserien. Okay, er I parate alle sammen? Så tryller vi. Hvad siger man, når man tryller? Fokus, fokus, filerkat. Og nu er vi derinde. Jeg kan skuffe nu, og vi skal op og skuffe hende. Men jeg skal de op og sådan her. Hen om hjørnet, der bor en bager. Han bager til liste kager. Men jeg skal de op og sådan her. Hvorfor gør jeg ikke med? Far, prøv at se. Hvad er der? Helt forkert. Er det forkert? Ja. Au. Godmorgen, morgenstue. Godmorgen, morgenstue. Kom hen og nu på Belly Chaviol. Og ned på Jens og Kaj, de frække fyre, der står og tisser på en tissemyre. Og myren må man ikke tisse på, og derfor står alle ved at stå. Og tissemyre, man går hjem igen. Ja, tissemyre, tissemænd. Bippe, bippe. Så er vi tilbage igen. Det var nogle gode sange. Flot. Hej med alle. Kan du vinke til kameraet?